Vito Mastrati, velkommen først og fremmest til Randers FC. Du har jo netop skrevet under på en kontrakt med klubben. Hvordan føles det? Jeg er rigtig glad. Det er et skifte, jeg har ville have igennem et stykke tid. Og jeg er mega glad og tilfreds for at være her nu. Og det er din første dag i klubben, så hvordan vil du beskrive den? Den har været hektisk. Jeg var tidligere op og skulle til lægecheck direkte videre til Hobro for at hente mine ting, og så nærmest parkere her ved siden af banen, og så bare løbe ind, for det var ikke lang tid, jeg havde til at blive sat ind i tingene og sådan nogle ting, så det var bare direkte ind og spille, men det var sjovt. Ja, du startede jo ind i startopstillingen og spillede en lille times tid. Altså, hvordan oplevede du egentlig den kamp her? Jeg synes, det var en god kamp. Jeg synes, jeg kan mærke, at spillerne de har et rigtig godt niveau. Der bliver taget kloge beslutninger over hele linjen, og jeg synes, at der er kvalitet på samtlige spillere. Så jeg er sgu imponeret, og jeg glæder mig til at være med til at løfte holdet og bidrage med det, jeg kan. Bare lige her til allersidst, Vito, dine ambitioner her i klubben, altså hvad stræber du efter? Top 6, klart. Det er et svært mål, men jeg føler helt sikkert, at det er et realistisk mål. Så nu har jeg ikke lige snakket med de andre om, hvad truppens mål er, men jeg tænker ikke, at det er skudt helt ved siden af. Så jeg tænker, eller mit mål er i hvert fald top 6 for Randers. Tak for det, og velkommen til, Vito. Tak.